bare en fugl med et ansigt og en valve og en tunge. Hvad er det, der vil Det gør han ikke. Det tror jeg, det går nok. Dinkelhopper. En dinkelhopper. Og og ejl kan ikke redde ham. Nu redder ham. Men det var And then when they get a bit older, they start. After that, they're really Ja, lige der væk. Jeg skal lige afslutte videoen først, ikke også? Jeg må godt lige tage jer med sådan lige, så vi kan se, hvordan der er været, ikke også? Nu er I ikke til at spise her, ikke også? Men jeg giver sådan en kære. Har jeg lavet en kuku? Ja, det har han i hvert fald. You know how it is. Sometimes you just have something to do and you wake up at 4 in the morning. Gå ud.